Oh, hi folkens! Oh, hi folkens! Velkommen til endnu en episode af Candy Aven på Robin og Samarita. Jeg sad bare så meget og tænkte, nu siger du så meget på Robin Samarita, fordi det er du bare så vant til at sige. Ja. Det er sådan helt en vane. Nej, vi vender så hurtigt til det. Og ja, vi har ikke fået lavet så mange videoer her for tiden på Robin og Samarita. Og ved I, hvorfor det er det? Det er fordi, at jeg har sådan med min mund, at min tunge den er lidt hævet, og jeg har sår på den, så når jeg taler, så lesber jeg nogle gange, og nogle gange så bider jeg mig selv af tungen. Det er faktisk rigtig, rigtig træls, rigtig nederen. Og, så ja. Vi beklager den her lille inaktivitet, der har været. Men ja, søske har haft lidt problemer med munden, så det gør, ja, han ikke kan tale så meget. Jeg kan godt lide det med, at vi siger, at det er inaktivt. Jeg tror ikke engang, man har bemærket det så meget igen. Fordi, det håber jeg. Fordi problemet er lidt, at vi har stadig noget op. Jeg håber i hvert fald ikke, at det er noget, jeg har bemærket. Hvis jeg taler lidt sjovt, skal ikke tage af det. Det er sådan lidt, det er bare irriterende. Fordi søske er lidt fjollet. Og har lidt ondt i munden. Vi har også en anden ting, vi lige vil fortælle. Vi har oprettet en Discord-server. Nu skal I lige... Der er nok mange af jer, der ved, hvad Discord er. Hvis I ikke ved, hvad Discord er, det er basically et gratis chatprogram. Man kan egentlig sige, det der har erstattet Skype for næsten alle os. Og især det med noget, mange streamere også bruger. Fordi det er en rigtig, rigtig smart platform at kunne sådan chatte med og sådan noget. Så der kan I faktisk join. Og der kan I få lov til at skrive med hinanden og sådan noget. Men der kan vi samtidig med, det for at gøre lidt nemmere for os at give jer nyheder og sådan noget. Og fortælle om, hvad der sker, og hvis nu er der et eller andet, vi gerne vil spørge om, eller sådan noget, så kan vi oprette sådan en opslag om det. Og sådan noget. Det er meget nemmere end det andet. Så det kan I gå ind og join. Der er et link til det nede i bunden. Så ja, så ved I det. Så jeg synes bare, at gå i gang og prøve at se, om det her slik her er noget, der skal komme til Danmark, eller om det bare skal blive væk og bare blive over i det japanerlandet der. Japanerlandet, okay. Og det bare skal blive ved med at være japser. I Japsalandet. Så Sami får selvfølgelig den smukke ære af at skulle skære tæt mod Sami siske. Sami er den smukke af sit... Det der med, har du nogensinde hørt, om man ikke skærer ud mod andre? Sis, vi kan have den her diskussion i hver eneste episode. Hvorfor skal du ikke skære ud mod mig? Fordi jeg er højre håndet. Kunne du ikke bare være blevet venstre håndet? Nej. Jo, du kunne. Nej. Men vi skal se, hvad der er i den smukke pakke. Hvad tror du, der er i den smukke pakke? Slik. Ej, jeg tror, der var kylling i den. Ej, ved du hvad, jeg tror, der er. Hvad tror du? Må jeg lige mærke, okay, nu gør sådan. Det er jo bare en kasse, du mærker. Det virker til, at der er et eller andet. Nogle små ting, kunne jeg forestille mig. Nogle små snacks. Noget chips. Noget chips-agtigt. Noget chips-agtigt. Chips-agtigt? Ja, chips-agtigt. Jeg håber, det er en kids. Det håber jeg ikke. Jeg elsker kids-sæt. Nej, hvad er det? Lol, det er sådan noget... Det er noget chipsagtigt, er det ikke? Nej, det er da sådan noget nødagtigt. Det er nogle nødeting, der er vist mandler. Hvad er det for nogle sjove ting? Hvad er det her? Ikke i Mexico, vi har fået sådan noget mexicansk slik, what? Der står det 3D. Okay. Det hedder Candemina. Candemina! Og den her hedder Rose... det er bare... Det var jeg lige nedskal. Så det er den der lille Candemina, det ene vi har fået. Og så har vi noget, der hedder roasted karamel, men det må være... det er sådan noget ristet karamel? Det må være sådan noget ristet karamel med sådan noget... Eller sådan noget nødder med karamel-overtræk, tror jeg det er. Ej, hvor lyder det lækkert, det der. Det lyder faktisk rimelig mums. Det lyder mega lækkert. Og så har vi også noget, der skal forestille en lille is, men det er nok mere en lille snack, ligner det. Heldigvis er det ikke chips, fordi jeg ved ikke, hvorfor, men der er et eller andet med mig og japansk chips. Jeg kan bare ikke lide det. Så det ser faktisk spændende ud, det der. Ligesom mini-is med chokoladesmag. Sådan en vaffel. Ej, det er så spændende nu. Det er jeg glæder mig til at smage det. Jeg kan lade få lov til at se den her tæt på. Hvad skal vi prøve først? Jeg synes, det ser rigtig spændende ud det hele. Jeg synes også, det hele ser spændende det ud. Ikke, jeg ved ikke, hvorfor det ligner sådan nogle... Det ligner det, jeg vil kalde sådan, du ved, sådan rør. Det ligner sådan en plastikrør. Det ligner faktisk sådan en plastikrør, men jeg tror faktisk, det her er cola. Det gør nok god mening, at det er cola smag. Ej, tror du, det er cola? Ej, det kunne jeg slet ikke se, hvad du tror, det er cola. Det værste af det hele, jeg har med det der, please sig, det ikke er sur. Og det er det ikke med garanti. Især fordi, at det her igen, nu kommer vi lige tilbage til det samme emne med, at søske har haft meget ondt i munden og sådan noget. Så det gør, at han ikke må spise noget, der helst er saltet eller surt. Det er fordi, det ødelægger sådan lidt engelsk mund, og det gør latterligt ondt at gøre. Det er super smart af os at lave en candy japan, og vi ved, du har ondt i munden. Man må ofre sig nogle gange, ikke? Så skal jeg ofre sig. Det synes jeg, det er god stil. Jeg synes virkelig, det fortjener et like, at Sviske tager en fra holdet. Det synes jeg. Så like, hvis I synes, at det er god stil, at Sviske tager en fra holdet, selvom han har rigtig ondt i munden. Det lugter surt! Det ligner blæksprutteringen. Ja, det ligner faktisk sådan en små blæksprutteringen. Guys, det er ikke...
Jeg ved ikke, har I nogensinde fundet forstenede pindsvinearme? What? Der, det ligner sådan noget. What? Har du kommet op de der... Nej. De der aflange nogen, hvor det er bare en forstenede pindsvinearme? Nej. Heller ikke. Hvad er det, du skulle til at sige? Det var ikke pindsvin, jeg mente. Forstenede blæksprutterarme. Der er rimelig stor forskel fra en blæksprutte og en pindsvin, søs. Hold op. Jeg synes, du skal lade være. Vi bliver ikke gode venner af det her. Nej, jeg tror heller ikke, ej. Okay. Åh, oh, fuck, nu lugter det surt. Den er mega sur, den har i lugten. Åh, oh, nej. Den er holdt i, til den første i 2016. Hvad? Et år for gammel? Ups. Okay. Det er et år for gamle, dem her. Det viser bare, hvor mange kan i Japan, vi har haft liggende. Ups. Vi har stadig en del endnu, så... Lad os bare sige, at vi har ikke fået kendt i Japan-pakker i over et år nu. Og vi har stadigvæk nogen tilbage. Vi har ikke sovet i et år. Vi er ikke hurtige nok. Vi har ikke sovet i et år. Okay, hold on. Nej. Er du klar, søs? Nu skal vi trække tiden ud. Hvad har du gjort med din? Jeg har krullet den sammen. Okay. Hvorfor skulle jeg ikke krulle den sammen? Er det sådan dum eller sådan noget? Sådan noget. Hvorfor har du krullet den sammen? Okay, okay. Så du kan også bare spise dem begge to, hvis det er... Hvad har du lavet med dem? Din virker tykkere end min. Det er meget godt. Åh, oh, nej. Okay, er klar? Er vi klar? 1, 2, 3. Jop. Det er surt. Som lille elskede surt slik. Jeg har altid elsket surt slik. Jeg synes ikke, den er særlig sur. Den er lidt smule sur. Men i hvert fald... Jo, den er. Nej. Jo, den er. Jeg synes ikke, det er sur. Jeg tror... Altså, det er det der med... Det er jo ikke, det er jo ikke sukker, det der jo. Den smager godt. Ja, den er god. Den er faktisk ikke dårlig. Den er faktisk rigtig god. Den smager basically af de der Haribo-sure ja. Ting. Det smager Haribo-colaflasker med surhed på. Så I kan nok godt forestille jer, hvad det er, det I har smagt. Det smager godt, den her. Det er ikke dårligt. Det er faktisk rigtig gode. Det er en af de der få cola-slik, der faktisk smager cola. Ja. Jeg synes meget tit med cola-slik, det ender med at være sådan noget... Det her det er ikke cola, det her vi smager i der. En ting, jeg bare ikke forstår, det er, hvorfor er det mexicansk tema? Ja, det ved jeg virkelig heller ikke. Det er sådan lidt like... Det er sådan, det er fordi, at... Det er fordi, det kommer fra... Det er også en sjov lyd. Ja, det ved jeg. Det lyder ligesom, når man er på motorvejen og kører sådan en lastbil og forbi, og sådan... Oh, no, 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 no. Jeg synes, det lyder, oh, no, no, no. Jeg synes det lyder som en, der er i gang med at pusse næse. Nej, lige før. Så det lyder som en, der er i pusse næse. Sådan lyder det ikke, jo, det lyder sådan lidt som... Det er sådan lyd. Jo, det gør. Nej, det der ikke. Ja? Hvad var det nu, vi sagde? Det er fordi, det er mexikansk, ikke? Det er fordi, det er fra Japan af. Og så er det... Sådan, ikke bygge en væg, please. Det ved jeg ikke. Til ære for Donald Trump. Min joke røg totalt i gedden der. Kan vi bygge en væg rundt om? Så kører det ikke væk. Jeg tror bare, vi går videre til næste. Hvem, skal vi prøve den her? Ja, den synes jeg, vi skal prøve. Det er en kapliko. For jeg synes, vi skal gemme det bedste til sidst. Og jeg kan allerede sige nu, jeg er 100 på det her. Det kommer så smage godt. Den her ikke. Den har jeg ikke lave forventninger til. Jeg har store forventninger til den. Jeg tror, den smager godt, fordi det er chokoladesmag. I ved godt, Sammy elsker chokolade. Jamen, så er den så faktisk ret lækker. Jeg skal ikke lave forventninger. Det er en selvmodsigende. Det er, som jeg har. Nå, der røg isen. Vi fik den lidt flækket. You had one job. Sådan der. Se, nu er den fikset igen. Jeg går lige over hænderne Superlim B&B. Det skal nok smage godt med Superlim til. Skal I prøve? Nå, okay, hvordan skal vi spise den? Jeg er den olympiske mester. Det er du ikke mere. Er du klar? Åh, det minder om den der fisk. Åh ja, den der altid er i animeret. Den der fisk, vi fik ind en gang også. Ja, faktisk. Det er sådan sjovt, fordi der er sådan en rigtig sådan, fiskesnack, der er mega meget op at køre i Japan. Det får mig som en fisk, og så er der enten sådan noget red bean paste eller chokoladefyld inden i dem, som er virkelig godt. Også en anden ting, der også er, de har også fiskene med is indeni. Åh, det var godt! Noget af det bedste, der var faktisk råd i Japan, det var sådan nogle vafler, sådan nogle store nogen, hvor der er is i. Kostede 7 kroner, og der var latterligt meget is i min smag. Var det ikke de der krebe-agtigt nogen med is i? Jo. Åh, de var mega gode, de var også bare så flotte lavet. Der var sådan to lag.
sådan to lag vafler, så er det fyldt op med is, og så er der et kæmpe lag chokolade imellem, og så er det klasket sammen. Virkelig godt lavet. Det var virkelig godt, ja. Det var virkelig gode. Generelt alt over Japan smager faktisk virkelig, virkelig godt. Det er sjovt, at man kan godt smage forskel, fordi japansk sådan snacks og mad generelt, det er meget mere mildt i forhold til alt andet. Hold op, griser. Det griser helt vildt, det her. Jeg vil gerne have chokolade. Åh, det er godt lidt sjovt i munden. Se, du tog ind fra holdet. Jeg er meget stolt af det. Jeg tørre ting gør ret ondt i munden. So sad. Det er det mest nederen ved det her, ikke? Jeg kan ikke engang sige, at jeg har et sår lige her, så kan jeg bare undgå det. Problemet er, at jeg har såret på midten af tungen i bunden. Så lidt den der, det er umuligt. Alt kommer derned. Så er det bare den der, nå. Ved du godt hvad? Ja. Så skal lige glæde. Det rimer! Åh, oh, ups. Jeg vil ikke slå den, men okay, klar? Let it rip! Let it rip! Beyblade! Det lyder faktisk ret sejt, at jeg smadrer den. Okay. Ja. Kan vi ikke lige lave den der lyd en gang til, med, hvor det lyder som om, at man pusser næse? Det er ikke. Det er ikke. Det er ikke. Den der. Jeg kan ikke finde ud af at lave den mere. Nej, den vil ikke. Den kunne næsten der. Jeg bliver fascineret af mærkelige ting, synes jeg. De her. Ja. De lugter noget, jeg genkender. Jeg synes, de lugter normalt. Jeg kan ikke huske, hvad det er, det hedder. Nej. Det er noget, man får snask i tænderne. Jeg mener, at man får chokoladesnask i tænderne. Er du klar? Ja. Jeg ved ikke, hvad det er, de lugter, men... Det ligner faktisk sådan en slags popcorn. Jamen, jeg synes også, der er sådan et popcorn over, men det står det ikke karamel, jo, så... Men det kan godt være popcorn inde i. Eller ved jeg ikke, hvad det er. Sådan noget... Det ved vi jo i hvert fald ikke, før vi får det. Er noget, det er i hvert fald et eller andet puffet. Det kan være det puffede ris. Det kan også godt være. Det kunne godt være en riskiks med noget på. Det kunne faktisk godt være... Hvis du ser det, der er faktisk lidt der godt kunne ligne ris. Ja, faktisk. Det kan godt være det puffede ris der. Jeg glæder mig til de her, de er helt anderledes. Med noget karamel på. Det lyder godt. Det lyder mega godt. Er vi klar? Skal vi give hinanden? Ja. Oh. Ja. Okay, 1, 2, 3. Jeg ved ikke, hvad jeg skal synes om de her. De smager ikke så meget. Nej, jeg synes faktisk ikke, det smager så meget. Jeg synes, det smager bare sådan nogle... Jeg synes lidt, det smager af bolcher, som du nemt kan bide i. Jeg synes, det har sådan en rigtig fløde, sådan fløde karamel bolcher ting-agtigt. Og så er de bare nemme at bide i. Og tyk. De der er lidt mandelkrokant over det. En lille smule. Altså, det er jo det, der hedder det. Mandler og sukker. Det er jo mandelkrokant. Altså, det smager ikke dårligt. Altså, den er ikke dårligt. Den smager bare ikke så kraftigt. Men jeg synes også, det er et tema for japanske ting, at de smager ikke så kraftigt. Ja, det er lidt sjovt, ikke? Ja, det er sådan lidt, selvom de har så mange skøre ting derovre, så smager det faktisk ret mildt ofte. Ja. Hey, det er lidt sjovt. Til gengæld er de gode til at tilberede mad derovre. Ja, det meste mad derovre, det er meget mildt. Den gælder også sushi og sådan noget. Det kraftigste som regel på sushi, det er wasabi'en. Og så også nogle gange fisken. Den kan også godt være lidt kraftig. Altså sådan, ikke sådan stærk kraftig, men sådan kraftig i smagen. Ja, men det er kun makrelen egentlig. De resten, de er ikke så kraftige. De er sådan bare er sådan. Gode, milde. Men det er lækkert. Mega mums. Åh, jeg savner Japan. Jeg har lyst til at tage over. Ja, det gør jeg også. Ved du hvad, skal vi ikke bare tage derover lige nu? Jo. Jo, kom. Vi tager bare til Japan lige nu. Så, farvel. Ja. Fjolle, Japan, det er altså for langt væk. Der kan jeg ikke bare tage hen. Jo. Jeg må tage hen næste år. Eller ikke næste år. En gang i år. Måske ikke næste år. Måske ikke 2018. En gang i 2017 eller sådan noget. Yay. Må jeg få nu en tur? Yay, det er godt. De smager faktisk godt. Ja. De smager virkelig godt. Ja. Efter jeg har spist et stykke. Er det igen en candy Japan, hvor man faktisk kan sige, at alt smager godt? Jeg tror. Det er et meget sjældent moment for at vende sammen igen. Og de begynder at blive bedre. Fordi smagen af den der karamel begynder at blive kraftigere, ikke også? Ja, jeg tænkte det nok. Og det er faktisk rigtig lækkert, det der mandelkrokant der på. Ja, det smager godt. Så skal jeg have fundet sit yndlingsslik. Det kan du beholde sådan der. Det er gode. Så skal jeg glade. Jeg kan godt lide det hele, stort set. Om nom nom. Jamen, har vi stort set allerede dømt, at alt gerne må komme til Danmark i vores tilfælde? Har vi ikke det? Nej. Det har vi ikke. Mexico. Vi bygger en væg. Ingen Danmark. Eller, I må godt komme til Danmark, men I må ikke komme til USA ifølge Trump. Lige præcis. Det er jo mexikansk slik, så
Så fy med det. Ja. Men du må gerne komme til Danmark. Tror du så, er den så illegal immigrant, den der, eller er den, eller er den lovlig? Brumdumt. Men også det her isnåde her, som også er sådan en rigtig issnakket tingeling. Nå, okay, jeg tror den er bedre, hvis den var... Jeg tror... Ja, den var bedre, hvis den var fiskeformet. Nej, jeg tror den var bedre, hvis den var ny. Ja, måske. Jeg tror meget af det, det er ligesom, for den har ligget der rimelig lang tid, jeg ved ikke. Ups. Den her var for gammel i december 2015. Så er det ikke så underligt, hvis den er blevet lidt skadet. Hvem er dem her? Hvor er vi for gamle? Det er også... Nå, de her var for gamle den 20. november 2015. Velkommen gammel, til... Velkommen til alt er udgået i Edition med Robin Samse. Alt er for gammelt. Og alligevel så formår det faktisk at smage virkelig godt. Ja, den smager godt. Ej, hvor er det dumt. Bare sådan en fun fact. Den her pakke her, vi har pakket op i dag, den er fra... Jeg tror, det er fra den 8. juni 2015. Ups. Ja, det, sådan er det, når Robin Samse og Robin Samse har travlt. Sådan er det sådan lidt. Var det ikke de her pakker, vi har fået, imens vi flyttede? Og dem nåede vi bare overhovedet ikke at gøre noget ved, fordi vi havde så travlt med at flytte. Og så har de bare ligget her. Og så er de kommet til at ligge bagerst i vores bunke med pakker. Og så har vi bare sådan nu endelig fundet frem til mig sådan lidt. Åh, vi har nogle, der er rigtig gamle. Det er så dumt. Det er så dumt, det er også. Nå, skal vi komme til Danmark? Ja. Værsgo. Jo. Albert så sig gerne komme til Danmark. Den her må bare ikke lige komme til USA, ja, men ellers... Den er mexikansk, så ja. Det er bare den Trump ikke lige. Så får han en rejseforbud. Ja. Ved. Men vi er glade igen. Vi er tilfredse. Ja. Vi er kredsende. Vi kan godt lide japansk slik. Det gik også bedre, end jeg havde håbet på med hensyn til at have lidt ondt i munden. Og jeg er ofte med sådan et halssyg. Jeg synes jeg havde det sådan, er det ikke sådan en influenza-sæson her for tiden? Det er lidt den der, når man begynder sådan at kunne mærke, at man får ondt i ens led og sådan noget. Det er bare den der, like... Det er lidt sådan for sidst. Så jeg håber jeg ikke, men... Jeg synes i hvert fald, I skal skrive i kommentaren... Jeg synes i hvert fald, I sådan skal ønske Sviske god bedre af en. Yeah. Fordi det tror jeg, han vil blive rigtig glad for. Så tror jeg, han vil blive hurtigt rask. Så jeg bliver glad. Og en anden ting der, hvis I gerne vil join vores Discord, der er linket ned i bunden. Igen, bare lige for at fortælle, hvad Discorden er til. Det er mest sådan, så vi kan give jer sådan nyheder, hvad der sker. Generelt nyheder om Robin Samse, og også Robin og Samarita. Generelt bare en stor... Robin og Samarita nyhedsting. Ja, og jeg ved også godt, der er voice chat på Discord og sådan noget, men I skal ikke tænke, at det er der, at vi kommer ind på voice chatten. Det er noget, vi måske kommer ind på en gang imellem, men det er ikke noget, vi vil love. Alene den grund er, at vi ved, at der er mange, der gerne vil det. Så. Men, bare lige så I er opmærksom på det. Men jeg tænker også sådan, hey, I kan måske også få mulighed for at lære hinanden bedre at kende, fordi man kan jo godt skrive derinde jo. Ja. Så vi synes, det er lidt sjovt at lave en lille community derinde og prøve at få det op at køre, fordi det har vi jo oplevet. Der er andre YouTubere, der har, og det virker rigtig godt, og vi har selv haft Discord meget længere, og synes, det er rigtig fedt. Platform. Så det synes vi, at I skal kigge på. Så linket er selvfølgelig nede i beskrivelsen, og det er gratis. Og ved I, hvad vi synes, vi skal sige til jer derude nu? Vi skal sige rigtig mange tak for, at I så med i den her Kan I Japan med Robin og Sami. Yay! Så vi siger rigtig mange tak for at I så med, og ja, bye!